dagligt. Og ikke alene synes jeg ikke, vi bruger syngende telegrammer nok. Jeg synes også, vi bruger dem forkert. For når man taler med folk, der har fået et syngende telegram, så har det altid været gode nyheder. Så har det altid været sådan noget til Olesen, Maria er gravid. Og du tænker, ja. Yeah! Og det er jo dumt, fordi det er der, man bliver glad alligevel. Man skal bruge syngende telegrammer til at overbringe knap så gode nyheder. Det er der, folk trænger til at blive mundret lidt op. Jeg sendte syngende telegram til min ekskæreste. Hun åbnede døren, så stod der sådan en barbershop kvartet ude i opgangen og sagde, du ved nok Thomas, din kæreste, han er altid med på den værste. Så han har været et smut på Fyn og knaldet piger i hele byen, så du skal nok en tur til lægen gå. Han løb temmelig hurtigt tør for kondomer, så han har smittet dig med kondylomer. Han har knaldet både Gitte og Lydia, så du skal have en kur imod klamydia. Han lavede en firkant med Tina, Claus og Liv, så du bør få en test for både gonoré og HIV. Han knaldede Monica i både mos og i mis, så han har givet dig fladlus og formentlig syfilis. I øvrigt er han hjemme cirka 4:45, og du skal lave mad, for han har ondt i sit lem.